Ja. Er du stiv? Ja. Kig lige op. Kig lige op. Daniel Jensen. Sander Jensen. Til Tobias Larsens 2. års fødselsdag. Han er pissefuld. Og vi snakker om virkelig smule. Ja, ikke når. Han er også bare gået til den. Det der, det er vildt. Daniel, ligger det hen til 9:30. Ja, hvornår 9:30? Om en halv time. Er du småstiv? Vi ses, Daniel.